Tag en telefon. Stik ryggen, hvor tænder du der? Godt dig. Alle de andre, det er lige vejen. Er du klar, Hansen? Ej, hvad laver I? Det er fiskhold! Jeg ved ikke, om minken fatter det eller ej. Jeg er i gang med optaget. Nej, de ligger nu! Ej, jeg så vildt sko på, ikke svin, mand. Sådan, mand! Ja, jeg lå bare lidt her. Det var godt, du filmede det, fordi minken er gået i total hak. Tillykke. 1, 2, 3, 4, 5, der bliver slettet fra facen af nu. 6. Det har været sødt, det var sådan noget, man kan lave. Kunne vi lige have taget varmt vand, eller så? Nej. Ej, hvor var det godt, det der skat. Fik du en lille smule kanel, eller hvad? Brænder det ikke, eller hvad? Sviger det ikke af helvedes det? Jeg ved sgu det. Det ved jeg ikke. Griner du? Tænk nok, der var et eller andet lyd ved det, fordi der skulle have rigtig lidt pludselig, at der var kun mig, der skulle lige flytte den trælle af det. Og kun mig, der havde tid. Hallo, det dufter af kanelkage nu. Christian og smitter, og så vil de virkelig komme. Ikke? Ja, og Viola, hun skrev, at vi skulle... Nej. Skat, må jeg lige se dig? Ja, det er fint. Hvor ser du dejlig ud.